Vi er på, og vi står her ude i Mill Factory, ude i København Nordvest, og jeg hedder Trine Lise Væring, og vi skal spille en masse numre fra det album, som lige præcis os, der står her, har lavet et album, der hedder Du går ind ad en dør. Og vi har prioriteret, at I får lidt bedre lyd, derfor har vi så høretelefoner på, for vi ikke, så det er selvfølgelig ikke helt som en koncert, der står vi jo godt nok ikke med høretelefoner, men det gør vi i dag for jeres skyld. Og vi håber, jer der. Vi spiller til hinanden, for vi aner ikke, om I er med. Men det tror vi på. Er det jo lidt mærkeligt, for der er ikke nogen, der klapper. Vi kan bare klappe af hinanden, og det er faktisk utroligt sjovt, at vi kan se hinanden. Det er dejligt, at vi kan spille for hinanden. Ja. Så er det ikke så meget filter. Hovedtelefon, ind i gitaren.
trapped in my own guitar. Ja, nu skal vi spille en sang, der hedder Elevatoren, og det er en sang om sådan et kys, der bliver stående rigtig længe i luften. Bliver hængende. Vi til en sang, der hedder Du har ikke fortjent en sang. Og det er en ganske ufrivillig eller modvillig kærlighedssang, kan man sige. Jeg skal have noget mere orgel, tror jeg. Orgel er fedt. Godt med det med orgel, ikke? Det er bare brugt noget mere af. Man kan simpelthen ikke få orgel nok. Jeg har vist ikke noget at skrive hjem om. Jeg fakede ikke, da jeg ikke kom. Alligevel var der noget,
fandens forskel, skal jeg sige dig. Og havde du været lidt mindre stiv, og havde jeg været en smule mindre selvdestruktiv, så stod jeg ikke her og sang, mest i trods fordi jeg havde en bedre plan og noget vigtigere at sige. Du har ikke fortjent en sang, der skal mere til en anden gang, men mine tanker kredser mere og mere om dig. Du har ikke fortjent en sang, der skal mere til en anden gang, men mine tanker kredser mere og mere om dig. Nu går jeg hen og forelsker mig. Vi forestiller os jo, at vi sidder derude og klapper i sofaen, altså det må vi jo gøre. Nu skal vi spille en sang, der hedder Du går ind ad en dør, og det er faktisk titelnummeret på vores album. Og det er en sang, der handler om at tage beslutninger, og de sådan lidt mindre hovsa-agtige måder, vi gør det på. Du går ind ad en dør, du lader den stå lidt på klip, for du skal nok tilbage, du skal samme vej hjem, men det trækker lidt. Generelt uden at klappe, du går ind ad en dør, du lader den stå lidt forklæd, for du skal nok tilbage, du skal samme vej, yeah. Lidt for flæt, for
kommer til en korsvej. Du vælger en retning blandt flere. Du tænker, jeg strør krummer. Måske nogle af jer, der er kommet til den her livestream siden, og tænker, hvad er det for noget? Jamen, vi er et band. Jeg hedder Trine Lise Væring, og vi spiller sange fra den album, som vi alle sammen har lavet, som hedder Du går ind ad en dør. Det var faktisk titelnummeret, I lige hørte. Nu skal vi til enkelt spille en sang, der hedder The Leopard Doesn't Change His Spots. Og er det ikke det? Nej, ej, for fanden. Vi har en, ja, det skal vi ikke så ikke. Nej. Jeg tager lige min guitar af igen, det er jo live. Ja. Oh, skal vi ikke? Ja. Vi skal spille tammer. Sjovt nok, vi skal spille tammer. Ja, det er godt. Og jeg tror så, de ringler ind i mikrofonen, kan jeg høre, Bo. Det er vores lydtekniker, Bo, der sidder derude i hans studie. Så nu. Ja. Du har det rigtige tag på mig. Du tager det roligt, mens jeg tager på vej. Jeg siger, du tager mig ikke alvorligt, fordi du tager mig for givet. Jeg tager mig til hovedet. Du tager mig om livet. 1, 2, 3. Nu tæller jeg til 10. Men det var ikke længe før jeg hører mig selv sige: tag mig, bare tag mig med. Elsk mig igen, for du skal afsted.
Og nu kan jeg godt få lov at spille The Leopard Doesn't Change His Spot, som jeg så gerne vil spille før. Ja! Det er en sang, som jeg har siddet og skrevet i Austin over i Texas. Og det tror jeg faktisk godt, man kan høre lidt på The General Vibe. Tror jeg ikke? Jo, det tror jeg godt, man kan. Ja. Hvad siger du? Ja. Og så er det alene der, okay, så kom. Det kan gå en tid endnu. Jeg kan sagtens lade som op. We'll be right back.
skal lige have afmonteret den her guitar. Og givet den til. Så skal vi spille en sang, der hedder Vandskræk. Den handler om... Ja, hvad handler den om? Det er faktisk svært at sige, selvom jeg selv har skrevet den, så måske skal jeg bare lade den stå. Ligesom lader vi den bare stå, ja. Ja. Jeg er vandskræk og døber helst kun tæerne. Jeg har altid mine klipklapper på hen over hjerteskærene. Jeg er håndsky og dukker mig ved udsigt til berøring. Jeg undgår helst alt blottet hud og bærer den nødvendige tilsløring. Jeg er højdeskræk, og jeg tør ikke kigge ned. Der er en afgrund til forskel på dig og mig, det tror jeg godt du ved. Jeg er ordblind og famler rundt i sproget. Alt imellem linjerne, det har jeg misforstået. Jeg er rådløs, så let at lokke. Det var Frederik Lundin, skulle jeg måske lige... Yeah. Kønt, det skal jeg sige, ja. Ja, ja.
Nu skal vi spille en sang, der hedder Forklædt, og det er en sang, der handler om selviscenesættelse og kvinderoller, kan man sige. Og det er faktisk også den mest spillede sang på radioen, kan jeg sige. Det er til jeres oplysning, hvis I ikke vidste her i bandet. Ja. Nogensinde, ja. Ej, ja. Jeg står her og stirrer ind i klædeskabet. Jeg søger noget frægt, noget der er lidt. Bye.
Nu er det faktisk kriblet i mig længe for at få lov at præsentere mit orkester. Ja, der har vi Frederik Lundin. Og vi, der er ikke nogen, der står sådan helt vildt og klapper, så vi er nødt til bare at gå videre, ikke? Eller vi klapper lige os selv, ikke? Ja, det gør vi da. Ja, der har vi Frederik Lundin. Og der har vi Mia Engsager. My bed går sutter. Wow! Una Scott. Og Jeppe Skovbakke. Og Anders Provis. Ja! Og Otto Sidenius på pletten med Otto Sidenius. Ja! Jo, ja. Og det er selvfølgelig, fordi vi er kommet. Ej, nu ringer jeg fast igen i min guitar. Det er fordi vi... Vi havde også aftalt, at vi skulle lave helt skarpe overgange. Det tror jeg, jeg fjoller. Nå. Den her sang er sikkert et held, og vi har snydt lidt, fordi den er faktisk ikke fra det før omtalte album, som er, man kan se billedet deroppe måske, som hedder Du går ind ad en dør. Men derimod, denne sang er fra mit forrige album. Et album, der hed Umanerlig, og denne her sang hedder sikkert et held. Jeg skal lige tjekke, min guitar stemmer. Sikken et held, ligger mig. Han er helt ude af søen, kom ligesom galt fra start. Han var ikke helt på plads, da der blev råbt klar parat. Han fik ikke bidt så fast, et minut han var hot. Nu han havnet ned på listen over what's not. Man kender det jo godt lidt fra sig selv. Og så alligevel, så er det jo aldrig helt det samme. Sikke et held. Sikke et held. Hun røg helt ud af flippen, da han tog sit tøj og gik. Tag det hele, var ligeglad med hvad hun fik. Du kan tage det hele. Nu kæmper hun med næb og klør, og det hun er tilbage. Og det er børnene og dem skal han i alt hvad det ikke har. Man kender det godt lidt fra sig selv. Så alligevel, så er det aldrig helt det samme. Sikkert helt.
Og ved I hvad? Hvis der stadig sidder nogen derude, eller der er kommet nogen nye til, jamen altså så tusind tak, fordi I har lyttet med. Og skriv nogle søde beskeder til os længere nede i beskedfeltet, så vi kan se, at I har været der, og I synes, det var dejligt. Så bliver vi glade, når vi nu bagefter går ud og sætter os med en enkelt øl. Ja. Tak for i aften.